Vi har så om løst sammensatte verber i bisætninger, og hovedreglen er, at de løst sammensatte verber bliver placeret til sidst i bisætningen, hvor at verbet, altså fur her, også bliver placeret til allersidst. Hvor at vi kan se, om toget kørte videre, altså er ledsætningen, og derfor bliver weiterfuhr altså sammensat i slutningen af sætningen. Ja. Og så har vi eksempel 2 her, som er hun bliver glad, komma, hvis du ringer. Der har vi igen, at vi har hovedsætningen i første del af sætningen, og så har vi ledsætningen herovre. Så den første del, hun bliver glad, det bliver bare Silvia og Froen, den skal vi ikke rigtig gøre så meget ved. Og så er der så bisætningen og et løst sammensat verbum, hvor reglen gælder. Så det hedder falls du anruft, hvor vi har et løst sammensat verbum her, og det er vi så sat til sidst i sætningen. Og så har vi så eksempel 3 herovre, som er lidt anderledes, fordi at vi har bisætning eller ledsætning i den første del af sætningen. Når du sender brevet i dag, det er bisætning, komma, er det der i morgen, det er så hovedsætningen, som står i den sidste del af sætningen. Så når vi skal lave den her regel, så gør vi det i den første del af sætningen, og den kommer til at hedde, wenn du heute den Brief abschickst, og der har vi sat højde, som er tid, den har vi sat frem i sætningen, og vi har sat brief som er hankøn i akkusativ, så det hedder din brief, og så har vi så sat det løst sammensat verbum her, det har vi sat til sidst, og det er abschickst, som er afsender. Og så har vi så den sidste del af sætningen, som så er hovedsætningen. Det er bare ist er morgen der. Og det er fordi at brief det er hankøn, og vi har sat tiden frem. Men ellers har vi ikke gjort så meget, da reglen kun gælder i bisætninger. Og ja.